I denne video sætter vi fokus på, hvordan man kan bruge sin erfaring som tillidsrepræsentant, hvis man går med ønsker om en dag at blive leder. Vi har talt med en arkitekt, der i dag er tegnestueleder i et større arkitektfirma. Han har tidligere været tillidsrepræsentant i samme firma, og han fortæller her om sine tanker om ledelse og hvordan han bruger sin erfaring fra sin tid som tillidsrepræsentant. Jeg hedder Philip Brink Sørensen og er ansat ved Smith Hammer Lassen som Project Development Manager, forkortet PDM, og er daglig tegnestueschef på vores kontor her i Aarhus. Min interesse for Smith Hammer Lassen egentlig som virksomhed har altid været stor, og egentlig også ønsket om at prøve at lære den her virksomhed at kende på en anden måde og repræsentere virksomheden. Og ikke mindst de medarbejdere eller kollegaer, som man så gør som tillidsrepræsentant. Så da muligheden bød sig i forhold til, at der var valg her for at repræsentere vores arkitekter, så stillede jeg op og var så heldig at blive valgt. Ledere i min optik har jo mange kasketter på. Altså der er jo personalledelse, så er der projektledelse, og så er der jo også god ledelse, er jo også at man har styr på sine kontrakter og på sin økonomi i projekterne. Det er jo også god lederskab. Men i relation til tillidsrepræsentant, der er det jo i hvert fald at være til stede i hverdagen og kan se folk i øjnene i øjenhøjde, at man som leder ikke bevæger sig op på en eller anden pedestal og sidder deroppe, som det billede talt, og kigger ned på sin kollega eller medarbejder. Det synes jeg er den største fejl som leder. Min tid som tillidsrepræsentant over i den her rolle er helt klart den her forståelse af at kunne indgå i det administrative niveau i virksomheden. Og kan tage face-to-face samtaler med den enkelte, eller det kan være med kollegaen, det kan være med ens egen leder, det kan være med vores partner eller så videre, direktør. Så det kan være, det har givet mig helt klart en reference til at kunne gå ind og tage nogle samtaler på et andet niveau, og en forståelse af virksomheden. Ikke kun for det enkelte projekt og individet, men også hvad betyder det for den hele samlede koncern her. Så det er nogle af de ting, jeg i hvert fald kunne tage videre.